Velkommen til gymnasierne på Zealandia. Et gymnasium med et godt studiemiljø, et stort elevengagement og undervisning på et højt fagligt niveau. Her kan du blandt andet læse HHX, eller det der også kaldes Handelsgymnasiet. Det er for dig, der interesserer dig for de handelsfaglige, sproglige og økonomiske fag. På Handelsgymnasiet får du blandt andet internationalt orienterede fag som kulturforståelse, international økonomi og sprogfag på højt niveau. Der er også studierejser til flere forskellige steder i verden. Undervisningen foregår på et højt fagligt niveau, men vores styrke er, at den er knyttet til praktiske eksempler fra den virkelige verden, og at vi har tæt kontakt til lokale virksomheder. Med en studentereksamen fra Handelsgymnasiet kan du læse videre ved Copenhagen Business School, på universiteterne og andre uddannelsessteder. En studentereksamen fra Handelsgymnasiet giver også direkte adgang til en læreplads som revisor eller andre steder i erhvervslivet. Ønsker du at læse videre til eksempelvis jurist, økonom, revisor, gymnasielærer eller folkeskolelærer, eller kunne du tænke dig at arbejde i en bank eller som sælger, har du et rigtig godt grundlag for dette med en studentereksamen fra Handelsgymnasiet. Kunne du tænke dig at vide mere om Handelsgymnasiet, eller vil du søge optagelse, er du velkommen til at kontakte vores studiesekretær Jette Balser på telefon 58 56 75 23 eller mail jeba@sceu.dk.